og velkommen til den her video. Jeg har glædet mig sindssygt meget, næsten i et helt år, til at lave den her video, fordi at det bliver en klassiker. Jeg vil nemlig vise min juledag, fordi i dag er det den 24. december. Vi skal holde jul med Olivers far og hans ene søster, og selvfølgelig mig og Oliver. Og jeg tænkte selvfølgelig bare, at jeg ville vise jer, hvad vi skal lave i dag og så videre, og bare holde jul med jer. Så der er ikke så meget der. Jeg har lige været badet det her med det juleoutfit, og nu skal jeg have taget noget makeup på. Så er vi kommet udenfor. Det her er hvad jeg skal have på. Jeg ved ikke rigtigt med den her lyserøde læbestift, om den er fin eller hvad den er. Men det er i hvert fald sådan, jeg ser ud. Jeg har taget en pude med, fordi jeg elsker at sove med min egen pude. For vi skal jo sove hjemme hos Olivers far. Og så tænker jeg bare lige hurtigt, Oliver, vil du vise mit outfit hurtigt? Det her er mit outfit. Så det er godt nok ikke en god video. Nu sidder vi i bilen, som I nok godt kan se. Jeg har gjort mig klar. Så nu er vi så på vej hen. Ej, se lige der er en rottweiler. Ja. Ej, hvor er den flot, mand. Ja, ej, hvor er den flot. Nu, som sagt, vi sidder i bilen. Vi er på vej hen for at hente Olivers ene søster Monique, fordi hun skal hentes i Korsør. Og så skal vi videre til Præstø. Så nu er det bare mig, der skal køre. Men status er, som sagt, at vi er på vej hen for at hente Olivers ene søster nu. Hun skal hentes i Korsør, og så skal vi videre til Præstø. Så er vi kommet hjem til svigerfar, og der er julemusik i baggrunden, og nu skal vi til at lægge julegaverne under juletræet. Nu skal vi til at tage i kirke. Det har jeg aldrig rigtig gjort med min familie, men nu skal vi det med Olivers. Så er vi kommet hjem igen efter at have været i kirke. Det var helt fint. Der var ikke så meget der. Jeg ved ikke, hvad vi skal lave nu, men jeg tænker, at jeg viser noget igen, når vi skal have noget aftensmad eller noget af den stil, eller hvis der sker et eller andet hyggeligt. Så er der sgu lavet mad, og jeg tænkte bare lige, at jeg vil vise jer det. Så har vi lige åbnet julegaver, og jeg tænkte lige, at jeg ville vise, hvad jeg havde fået. Og jeg har fået det her, som er et ring light. Jeg har jo slet ikke makeup nok, så jeg har faktisk fået endnu en fra YSL. Og jeg har fået den i farven 54 Berry Bang hedder den, og den er simpelthen så flot. Den ser sådan her ud. Så har jeg også fået en Jean Paul Paulita. Labelle hedder den, Paradise Garden. Jeg tror, det er sådan, man udtaler navnet. Det er en parfume, og den er så flot. Nu kan jeg lige finde ud af, hvordan. Så. Sådan her. Oh shit. Parfumen, som er i den her, ser sådan her ud, og den er så flot, og den dufter bare så fantastisk. Det er ring light. Ja, jeg har vist det. Har du vist det? Nej, altså bare kassen. Men det er sådan, den ser ud, ja. Ja, kan du lige komme og lave et eller andet pose med den? Ja. Jeg får også stræk. Men jeg kan jo godt lide, at der sker noget. For eksempel den her, den er ikke bare en sort bluse. Der sker også noget, og den her er så fin, synes jeg. Så har vi lige spist risalamande, og jeg vandt.
Så jeg har fået et rigtig flot spejl, og det får jeg jo så indtil vi næste gang skal spille vinde i Risalamang igen, fordi så bliver den givet videre. Men det er virkelig et flot spejl. Det var lige Oliver. Så har jeg lige noget saftevand i den her, som jeg lige vil vise jer, fordi at den her er mega cute. Jeg har lavet sløjfen her, og det var altså bare lige en rigtig cute dekoration, man kunne gøre til fødselsdag, bryllupper, whatever you want to. Så det var bare lige det. Nu er vi sgu stået op. Klokken den er 12. Jeg tænkte, at jeg ville sige godnat i går, men jeg kom sgu fra det. Kører senest hjem 14 i dag. Jeg glæder mig til at sige hej til Daisy og til lige at slappe lidt af. Og så der er sgu ikke så meget nu. Oliver, han hele huset eller lejligheden er stået op. Men folk stod langsomt op, og det kan jeg ærligt talt godt forstå, for jeg stod også langsomt op. Men Oliver, han har lige sat nogle boller i ovnen til mig og hans far, og selvfølgelig også ham selv. Og så skal vi bare spise morgenmad, og så ved jeg ikke rigtigt, hvad vi skal lave. Jeg tænker, at jeg skal have pakket nogle julegaver, så vi kan tage dem med i bilen igen, så vi kan komme hjem. Og så ved jeg godt, at den her video kommer ud, når det har været juleaften. Men jeg håber selvfølgelig stadigvæk, at I har haft en god juleaften. Så er vi kommet hjem. Jeg håber, at I har nyt at se med på den her video. Jeg troede, at jeg ville lave nogle videoer ydermere i den her video omkring de følgende juledage. Men det har jeg valgt ikke at gøre. Det må jeg gøre til næste år, hvis der er stemning for det. Der er ikke mere at sige nu, end at jeg håber, at I vil like den her video. Og så subscribe til min kanal. Og så ses vi snart igen.